Ole Bjørnstrup, inden vi begynder at tale om dagsordenen for det kommende byrådsmøde, så kunne vi jo lige tage noget omkring noget, der lige i dag i hvert fald, hvor vi laver den her optagelse, fylder medierne omkring, at omegnskommunerne nu er kommet med et forslag til trængselskommissionen, fordi man vil jo gerne prøve at sætte en dagsorden i forhold til, hvordan trafik og så videre kunne se ud i fremover. Så hvad er det, I er kommet med i det her forslag? Jamen det, der er nyt i det her forslag, det er, at omegnskommunerne har jo tidligere også sendt noget ind, at nu går sammen med København og Frederiksberg, og man ikke kunne lave et fælles forslag, for det vedrører jo hele hovedstads, det nære hovedstadsområde i vores kreds. Og det har vi så været til nogle møder på Københavns Rådhus omkring, og det endte med, at vi sagtens kunne finde et fælles forslag, og det er det, der er sat ind og offentliggjort her til morgen. Jeg tror, det blev offentliggjort i går, det er jo lige meget. Men det er jo meget godt, at man kan blive enige som det, der skal sættes i stedet for den trængselsring, vi fik lagt ned, de fleste af os, og det er vi glade for. Så skal vi jo have noget andet i stedet, men det er jo ikke sådan, at man siger, at nu er der ikke mere trængsel, der er masser af trængsel. Og det må man så i de kommende årtier, det er jo sådan, man skal kigge frem på det her, lægge en plan for. Noget af det mest vigtige for os, der ligger herude i lidt periferi, er, det er jo letbanesystemerne. Og så er det været, om man kunne få på et tidspunkt den her Ring 5-løsning, så er vi over omkring Høje Taastrup på den vej op, i forbindelse med Femernbanen, der både skal være en jernbane, og så også have sådan en motorvej på den måde, eller en motorringvej, der hedder en Ring 5. Så den blev taget med. Det var faktisk en stor diskussion, om den skulle tages med, eller ej, kan jeg huske fra møderne på Københavns Rådhus. Københavnerne ville helst ikke have den med, fordi så, hvad skete der så med deres ring, der skulle gå rundt om København, altså ude ved kysten, havde jeg nær sagt. Men de tog den med alligevel. Altså, det er jo nogle fremtidsperspektiver. Det er jo noget, der er hundene dyrt, også at skulle lave sådan en Ring 5, men vi var så nogen, der mente, at den skulle med. Den er så kommet med i det papir, som er sendt videre ind. Og ellers går det på letbanesystemer. Set fra et Københavns synspunkt går det jo for mere metro længere ud. Vi får aldrig metro til Ishøj, så derfor skal vi hele tiden plædere for andre løsninger. Og højklassificerede busser, flere af dem, kunne man også stadigvæk bruge. Og det er sådan set det, der er sat på skinner. Skinner kan man godt kalde det her. Og hvor vi har fået en samlet løsning, hvor alle kommunerne kunne nikke og sige, jamen det er en god idé, det kan vi godt stå bag. Og det endte så med at blive 14 kommuner, det er så ikke alle omegnskommuner, der var nogen, der ikke var med i det. Så København og Frederiksberg også med, ikke? Gentofte også med. Det var jo lidt sværere at finde fælles fodslag i forhold til betalingsring og så videre. Altså, de er jo i Trængselskommissionen jo højst sandsynligt meget interesseret i, at man jo, som du siger, får løst det her pres, der også er på Indre By og København og så videre. Men er det så stadigvæk, at vi tænker, at omegnskommunerne skal tage pendlerparkering, og altså folk ligesom skal stille bilerne herude af? Ja, altså det indgår. Der er ikke nogen endelig løsning på det, men det, der bliver snakket om, det er, at der skal være de her park-and-ride-systemer, og det kan ikke nytte, at man lægger dem tæt på København, for så vil, når folk er i videre, så vil de skulle køre helt ind til København, og så holder de jo ikke net. De skal ligge herude. For eksempel Ishøj blev også nævnt på et af vores møder. Så langt ude i en ring skal de her anlæg ligge, pendleranlæg ligge, fordi så vil man sige, her skal I stille bilen og kan tage toget. Det tager ikke meget mere end et kvarter. 17 minutter, så er du inde på Københavns Hovedbanegård. Altså, det er jo det, man har tænkt på, men det er der jo ikke nogen endelig afklaring på endnu, men det indgår stadigvæk som en god del af løsningen på det. I har jo tidligere haft op i byrådet, at man kunne tage kirkegrunden, altså den parkeringskælder, der ikke blev brugt derover til pendlerparkering, men hvordan vil det blive i fremtiden? Hvor skal vi forestille os, at vi kan have biler parkeret? Nej, det kan vi ikke, fordi nu er den skal jo så bruges også til det nye projekt med seniorboligerne, og det boligselskab Domea, der har købt grunden, har jo også købt kælderen, og derfor skal det laves til åben parkering, plus noget specielt parkering for kirkegængere og så videre, ikke? Der er jo, jeg tror det er 110 eller 120 parkeringspladser. De skal bruges, det har jo stået gabende tom. Det kan vi ikke bruge til pendlerparkering, det skal ligge omkring, tæt på stationen, og vi har fundet en løsning på det, som også er på byrådsmøde, at vores pendlerparkeringspladser skal ligge over bag Aldi. Altså, nu har vi jo målt, efter vi lavede alle de her nye parkeringspladser, hvor bliver de brugt og ikke brugt? Og det, der ligger ud mod Stenbjerggårds Allé, lige bag Aldi, der står altså mere end 30 pladser, gabende tomme hver eneste dag. Der er ingen, der vil holde der. Det skal kommunen, håber det bliver vedtaget, tror jeg også,
gøre til pendlerparkeringspladser. Det vil vi meddele. Og det koster ikke noget at holde dem. Men problemet er jo, at dem, der skal ind og nå i togstationen, de skynder sig ind ved Aldi der, så holder de altså foran Aldi på den anden side. Hvordan får vi dem over og skal holde der, hvor vi gerne vil have pendlerparkeringen? Det er selvfølgelig med god skiltning, og det skal byrådet jo sørge for, at der bliver vores tekniske afdeling der. Det tror jeg også godt, de kan. Men hvordan får man alligevel en hel masse til at sige, skal vi lave overvågning på det og se, om nogen holder forkert og give dem en bøde i en 3-måneders periode? Det kan vi jo aftale sammen med politiet i håb om, at de på den måde går hen der, hvor det er gratis at holde. Det stiller også nogle spørgsmål, men nu kan vi i hvert fald anvise et sted, hvor man kan have den her pendlerparkering. Men er det vigtigt for jer, at den er gratis? Fordi man kunne jo også tænke på, at der var nogle kommuner, der kunne være interesseret i, at man rent faktisk kan tjene på at have pendlerbiler stående. Jo, altså det har vi jo diskuteret frem og tilbage også i Ishøj, at hvis vi siger, at det skal koste noget, så får vi det aldrig sat i gang. Så kører de jo andre steder hen og holder. Og altså, derfor kan man lige så godt tage skridtet fuldt ud og sige, jamen, vi laver det som pendlerparkeringsområde. Men så skal jeg også holde der. Fordi de pladser så tomme alligevel. Det håber jeg kan lade sig gøre. Det kan godt være lidt besværligt fra starten. Hvilken interesse har Ishøj Kommune i at have pendlerparkering? Altså udover at man selvfølgelig gerne vil hjælpe i forhold til Københavns trængsel? Jo, vi vil have den kæmpe interesse, at man så holder de andre pladser fri. For i dag ved vi jo alle steder, både i kælderen og op på dækkene, der holder man hele dagen, selvom man kun må holde der 3 timer. Hvis vi kan få bare løst en stor del af det her, måske ikke det hele, men så en stor del af det, ved at anvise pladser. Og vi har altså 32 pladser der. Og jeg har ikke talt op, hvor mange der holder ulovligt i dag. Meget af det er personale i Ishøj Kommune, skal vi lige sige, så det kan vi nok få opdraget til, at det må de ikke mere. Men vi gør forsøget nu, og det synes jeg er rigtig godt, at nu kan vi faktisk anvise et sted. Det kunne vi ikke før. Og det var jo det ene punkt på den kommende dagsorden her. Noget andet, som I også skal tale om, det er øget anlægsinvesteringer. Ja. Og det har der jo en hel del andre kommuner, der har været ude og beklage sig over, at de ikke må bruge for mange penge på den konto der. Og så har de så fået lov til at bruge ekstra penge af Indenrigsministeriet. Men hvordan ser det ud for Ishøjs vedkommende? Jamen, vi kan også bruge ekstra penge. Det bliver vi faktisk også nødt til, efter der er nogle regninger, der skal betales, som ikke er budgetlagt i øjeblikket. Så ganske enkelt, det bliver vi nødt til. Altså, vi kan så regne ud, hvad kunne vores andel af det, man har fået lov til at overskride på anlægsbudgettet? Hvad kunne man, eller forøge rammen ved, eller kalde det overskride, nok lidt forkert sagt. Fordi vi har fundet 2 områder, det er jo op mod 8 millioner, 7,6 tror jeg det er, på vores vedkommende. Vi får nogle ekstra regninger på Strandgårdsskolen, færdiggørelsen af Strandgårdsskolen, som bliver færdig i løbet af året, løbet af efteråret. Og så har det jo kørt på over 4 år. Skolen vil gerne være færdig snart, det kan jeg godt forstå. Der kan vi allerede se, at der kommer ekstra regninger på mere end 6 millioner. Men det kan vi så klare på den måde. Og så får vi også nogle ekstra, de er ikke budgetlagt endnu, skal jeg lige sige. Så får vi også nogle ekstra regninger på, når arken begynder at grave ud. Det er nok først hen mod efteråret, det kan komme i gang, så det kan godt være, at det også går lidt ind i 14. Men de starter i hvert fald i 13. Og vi skal lave en bevilling til at køre dette sand og jord, det er jo en kombination, væk. Køre over på vandhunden, hunden som det hedder i dag, som skal medvirke til at lave en ny havneø. Det er det, vi vil. Og det er arkens udareal, der skal laves? Ja, der skal jo det vand rundt om arken, ikke? Som en voldgrav nærmest. Skal ligge på kunstens ø. Og det koster noget at foretage den lille operation. Og det er ikke budgetlagt endnu, så det skal vi jo også klare. Og nu du siger, at man skal køre jorden ud på hunden, hvad er det så, I har planer om at lave derude? Det har vi. Jamen simpelthen en ny havneø, hvor der både kan ligge løssejlere og måske også nogle enkelte fritidshuse ude på øen, som kan bruges til forskellige havnemæssige formål. Det er jo det, vi kan. Om det ligefrem bliver nogle butikker, ved jeg ikke, men de vil jo nok ikke ligge der før. Der er lidt mere liv. Så vi er nødt til at lave den, og det er det første. Vi skal fylde den op. Det er svært, vi har fyldt jord på i mange år. Det er så ligget og ligesom blevet lidt mere fast. Den er ikke god nok til at bruge endnu. Og så kommer det sidste pust, det sidste meget
blanding af jord og sand er det jo stort set, der fyldes på over for arken. De skal alligevel af med det, så det passer fint sammen. Og nu nævnte du selv Strandgårdsskolen. Det er jo også et punkt, der er to gange på dagsordenen. Du nævnte det her med, at det blev en ekstra regning. Altså, det er jo meget normalt, når man laver renovering, altså så bliver regningen jo ofte højere. Men hvad er det lige, det handler om her med Strandgårdsskolen? Og om det, altså den sag, som er på dagsordenen i dag, handler med de asbestforkomster, vi fandt i anden etape, altså det, der er kørt i 2012, og som koster ekstra, og det må Ishøj Kommune desværre betale. Der har været en del asbest, som blev fundet under nedrivningen, og det skulle så udbedres forskellige steder i bygningerne, også i fundamenterne. Men det gør vi så, men det koster sådan den nette sum er 6,2 millioner, men det vedrører jo 12 udgiften, så derfor skal vi jo ind og regnskabsforklare det, fordi det er en del af en udgift, der kommer ekstra ud over den bevilling på 25 millioner, der blev givet 12. Så kommer den endelige afregning med entreprenøren, det er selskabet Elinco, for 13, for det er der, det skal være færdigt en gang til efteråret. Så der var stillet krav om ekstra regninger på over 20 millioner. Vi har så forsøgt at forhandle den sag adskillige gange, og vi synes også, noget var urimeligt, og er havnet på en forlist tekst på 6,8 millioner til endelig afregning, så kan det ikke komme med ekstra regninger i løbet af året. Altså det eneste, der kommer ekstra, det er jo, hvis der er noget. Hvis vi får en hård vinter, det er måske ikke noget, der tyder på, at den bliver hård lige i øjeblikket, så er det vinterforanstaltninger. Jeg tror ikke, det bliver så meget. Og det må vi så tage med i den her forbindelse. Og så er der en indeksering, som man jo skal efter de aftaler. Men ellers er alt klappet og klart, at vi regner med at få en ekstra udgift på cirka 6,8 millioner på Strandgårdsskolen her i 2013. Nu skal man lige huske på, det kan måske lyde af meget, når man sidder og skal bevilge de penge. Og dem, der har haft med det at gøre, er lidt ked af, at der kommer de overskridelser. Sådan skal man nok ikke se på det. I skal huske på, at hele Strandgårdsskolen, som er revet ned og bygget op på ny, som den her fantastiske helhedsskole, det nu er, det vil koste 185 millioner i alt. Så kan man sige, at de her sidste millioner, det er jo ikke alverden for at gøre det endelig færdigt. Men det er jo mange penge, og det er så mange penge, offer du ikke på andre skoler her i Ishøj. Og det er den sidste skole, man vil ofre så mange penge. Gildbergskolen bygger vi også op på ny til 126 millioner, men her er der altså 185. Og så er vi færdige med de gode gamle betonskoler, som jeg siger. Men der skal også laves, og det bliver der også på de andre skoler. Du nævnte Kunstens Ø nede ved Arken, fordi der er jo, skal jo tjekkes op på, hvad man egentlig kan tillade sig at gøre dernede, inden man begynder at bygge. Derfor skal man lave sådan en VVM. Ja, det skal man. Altså, vurdering af virkning på miljøet, som det jo hedder, ikke? Ja. VVM. Altså, der sker jo det. Det sker jo på alle vores byggerier, at der laves en screening. Går det hele igennem? Er det nødvendigt at lave de her VVM-undersøgelser? Det er det på de fleste af byggerierne ikke. Men her har vi, og det er kommunen, der er myndighed, det er ikke Arken. Så Arken skal jo rette sig efter kommunen i den her forbindelse, uanset om de har lyst til det eller ej. For en VVM-undersøgelse forsinker det jo nogle måneder. Men vi kan ikke komme udenom det, fordi tænk på, at du skal grave en masse jord væk omkring et naturskønt område. Det er jo et voldsomt indgreb i naturen. Det er ikke, fordi nogen har haft noget imod det, men de vil have, at det foregår på en ordentlig måde. Og derfor skal der kunne ligge en rapport, om, som kan frigives på et tidspunkt, om at nu er det i orden, der skal måske gøres det og det, og så vil det være i orden at gå videre med hele projektet. Det må man ligesom tage med i betragtning. Det laves så løbende, sideløbende med hele lokalplanen. De ting er nu gået i gang efter nogle diskussion om det, og så er det det, man kører efter. Og det forsinker nok projektet nogle måneder. To-tre måneder måske, men det er jo ved at tage med, det er man nødt til at tage med for at overholde de regler, der findes på det område. Og det har vel også, altså man skal vel også, altså vi har jo haft oversvømmelser og så videre. Altså. Det er jo det. Altså der har været mange arkitekter og nogle kreative mennesker, og tegner også noget, som lynhurtigt kan blive oversvømmet. Og det er jo så det, man skal finde en løsning på, hvordan gør man det egentlig i praksis. Tænk på, hvor åbent og barsk det ligger nede i sådan om vinteren, Arken ligger, at det skal der tages højde for, hvordan man laver sådan nogle undersøgelser, og så også hvordan man så laver det efterfølgende efter de anvisninger, som
en VVM-redegørelse siger. Det er jo sådan set det, drejer sig om. Og derfor skal den laves i det her tilfælde. For dem, der ikke kender historien med arken, altså det var jo meningen, den ene skulle have ligget meget tættere på vandet, ja, end den gør. Fuldstændig rigtigt. Den skulle have ligget helt ude ved Ishøj Tange, og så næsten ved indgangen til havneløbet. Ikke? Skulle den halvt have ligget ude i vandet. Vi er jo nogen, der er glade for, at den aldrig kom til det. Der er også nogen, der beklager det, begræder det. Nemlig dem, der tegnede det i sin tid. Jeg er glad for, at den blev trukket på land. Dels giver det mulighed for at udvide arken til det flotte internationale museum, det er blevet til gennem årene. Således at der er så meget galleriplads, at man kan have store internationale udstillinger. Det havde man ikke kunnet, hvis den havde ligget halvt nede i vandet og ikke kunne blive udvidet på forskellige vis, så vi har aldrig fået det. Men når man trækker den på land, så er det jo klart, så går du ind i selve naturområdet, og det er derfor, man laver den her slags undersøgelse. Man laver en screening. En screening fører normalt til, at der ikke skal laves mere. Det kan du se på vores boligbyggerier, men det gør den altså ikke her. Og der er vurderingen, at det er sådan en væsentlig indgreb i naturens orden, at der skal laves en egentlig VVM-undersøgelse. Og med voldgraven rundt omkring, hvor der kommer vand i, så er det ligesom at føre den tilbage til tanken om, at det skulle være et skib, der ligesom ja, du kan sige, at noget af ideen for det gamle, et strandeskib, føres videre. Nu er det dog ikke et strandeskib mere, nu er det sådan et fuldt godt sejlende skib, vil jeg ellers kalde det i dag, ved at den blev ført i land. Men det der er mange sjove meninger om. Så er der også noget omkring lokalplanen op i Torslunde. Ja. Landsby, ja. Fordi at der kommer simpelthen også en Netto oppe. Ja, der kommer den tredje Netto. Det var der ingen, der troede, da de startede på den første, at de skulle lave tre, men jeg, direktøren fortalte mig jo, da jeg mødte op første gang. Jamen, det var godt, jeg mødte, men jeg skulle møde et par gange til inden for et år, for at de ville gerne bygge tre nye Nettoer i Ishøj. De har bygget to allerede faktisk, altså over i Fasanparken er den jo allerede åben. Og så kommer den deroppe, hvor der i dag er en Statoil benzintank, ved indgangen til Torslunde vejen, der ligger på hjørnet der ligger nogle boliger, ungdomsboliger lige overfor, plus andre boliger. Det var den gamle bro, skal jeg lige sige. Det er sådan nogle grå bygninger i dag. Men nu laver man så en ny Netto, som skulle være til gavn for landsbybeboerne, både Ishøj Landsby og Torslunde, plus dem, der kører til og fra Tostrup Køgevej der. Det er det, der er hensigten med det, at man gerne vil tilgodese landsbybeboerne. Det har jeg fået forklaring på. Jeg synes også, det er godt, at de vil. Jeg tror slet ikke, de vil gå i gang med det, men det gør de altså, og gør den færdig her i løbet af året. Og så snart det her papirarbejde, som sagen jo er udtryk for, er færdig, så kan man gå i gang. De er jo hurtige. De er jo ikke så længe over at bygge sådan en ny Netto op. Jeg skal lige sige for en ordens skyld, man nedlægger ikke hele benzintanken. To af standerne skal stå tilbage, så man stadigvæk kan køre op på tanke, hvis man har lyst til det. Og Tinas Pølser, som jo også er kendt i det område. Den vil stadigvæk ligge der. Så det bliver et helt lille butiksområde for landsbyerne. Et punkt på dagsordenen er også, at kommunen har jo haft det her 100% boliganvisning. Og i den aftale vil I gerne forlænge frem til 2017. Men hvad er der noget nyt i den aftale? Ja, aftalen er så ikke indgået endnu, men vi har et ønske fra kommunens side, fordi det er klart, at vi snakker med boligselskaberne om at få en forlængelse helt til 2017. 100% anvisning har det været kæmpe succes. Vi kan dels styre en indflytning økonomisk, det er jo sådan, det skal virke af, så der får nogen ind, der har en indtægt, hvor vi måske lidt hårdere, siger nogen, fordi vi vil ikke have kontanthjælpsmodtagere ind i nye boliger. De kan ikke betale det ganske enkelt, så går udgiften meget hurtigt over på Ishøj Kommune. Men heldigvis har det da virket godt, når vi fik den 100% boliganvisning, og vi har også fået et bedre økonomisk grundlag i de enkelte boligselskaber. Nej, det vil vi ændre. Det, hvor vi har set nogle problemer, det er fraflytningsregningerne ved istandsættelse. Der har vi synes, at det nogle steder var lidt for dyrt. De regninger, folk fik serveret, de skulle betale, det lignede ikke noget. Og det er derfor, vi foreslår, at man modregner i fremtiden med indskuddet, modregner man i udgifterne til istandsættelse ved fraflytning, og ikke først i huslejerestancen. Det kan føre til, at vi kan så få nogle mindre, hvis det går igennem, vi kan forhandle det på plads, så kan
kan vi altså få nogle mindre fraflytningsregninger for folk. Det har vi ønsket, for vi synes, der har været nogle eksempler, der ikke er rimelige. Det er det, ændringen går ud på. Men så bliver det så bare trukket af folks depositum? Ja, det gør det. Så er der også en lille sag omkring en udvidet en plejeplan for Vandensbæk og Ishøj Strandenge. Naturpleje. Ja, det er rigtigt. Altså, vi har jo pligt til som myndighed også at tage os af de grønne områder og de rekreative områder. Det havde man jo ikke før. Tidligere var det jo en amtsopgave, men det blev jo nedlagt i 2007. Og så gik det over til kommunerne, og vi er jo også kommune, hvad det angår for Vandensbæk, og derfor skal vi pleje områderne. Nu er det så strandområderne, strandengeområderne, både i Ishøj og i Vandensbæk. Og Ishøj er der nok ikke så meget ændring i det, for vi kører jo faktisk en meget sjov ordning. Vi sætter vores højlandskvæg ud om sommeren til at afgræsse arealerne, for at slå græsset, som man siger, hvor Vandensbæk jo bruger mekanisk kraft til det. Men så kan samtidig folk og børnene specielt har ønsket at se de her dyr om sommeren gå ned i strandområdet, eller i strandparkområdet. Det synes jeg har været en rigtig god idé. Så er der en lille sjov ting vedrørende Vandensbæk, at her skal vi altså gå ind og varetage specielt denne her grønbrogede tusse, som det hedder. Og det er et EU-direktiv, det er det, jeg synes er så sjovt, at denne her tusse, skal vi altså specielt sørge for at overleve nede i det område, i Vandensbæks område. Man må ikke bare udrydde den, for det er som sagt et EU-direktiv oven i købet, at den skal vi tage vare på. Så denne her grønbrogede tusse, som er åbenbart meget nede, jeg har ikke set dem selv, er nede i arealerne på Vandensbæks strandingområde. Den skal vi så sørge for, at det holdes i live. Meget sjov opgave. Det er jo pleje af naturen, kan man sige. Hvis der ikke er nogen, der ved, at den er der, så kunne man måske gå på jagt. Ja, kan man måske. Så er der også lidt omkring spildevandscenteret ved Øre, hvor kommunen har indgået samarbejde. Ja, de kommuner, der er med i det, vil gerne have kigget på, der er lavet en rapport, skal jeg lige sige, om det ikke var en god idé at sammenslutte rensedelene på Spildevandscenteret af Hvidøre, og så Lynetten, det er så det københavnske. Og man ikke kunne få nogle kæmpe rationaliseringsgevinster ved at slå de to fællesskaber sammen. Men slå dem sammen på den måde, man stadig har sin egen takstmulighed. København skal jo også forny deres anlæg, det skal Lynetten jo ikke, det er jo fornyet. Så derfor har der været noget diskussion om, at man ikke skal betale for hinanden. Det er så løst, det skal man ikke. Men man vil gerne opnå de rationaliseringsgevinster, der kan ligge ved at slutte det sammen, lave et fælles driftsselskab, så har der pludselig, hvor vi i Spildevandscenteret i Øre kun havde nogle af 40 medarbejdere, så har der pludselig et fælles selskab, der kan trække på 145 medarbejdere med forskellige ekspertise. Og man kan godt med driftsselskab gå videre i en anden model, man kalder det model 1 og 2, som betyder, at hele det selskab, som man kører i hovedstadens forsyning, der er man også vant med. Vi er ikke med i det, skal jeg lige sige. Vi er kun observatører, fordi vi har nogle egne vandindvindingsrettigheder, vi først skal afklare. Men så kan man få det med samtidig, og så se, om man ikke kan finde en god løsning. Det er noget, når man kan sige, at det skal gå fra en model 1, 2 op til 3, hvorfor kan man kræve det? Kunne de andre ikke bare vedtage noget andet? Det kan de ikke, fordi i sådan nogle spørgsmål har hver enkelt kommune vetoret. Og derfor skal man sætte sig ned og blive enige om, hvad man gør. Derfor starter man det sted på spildevandsområdet, hvor rensningen finder sted i de to selskaber. Spildevandscenteret ved Øre og Lynetten starter man med, og det var det, der var flertal om, at slå de to enheder sammen. Og hvad bliver fordelen for Ishøj fremover? Jamen, det vil blive kæmpestort. Dels skal man få lavet flere. Hvis man har nogle specielle spildevandsopgaver, man skal have løst, så har man altså et større selskab nu at trække på, end man havde før. Og dermed flere eksperter, uden at man selv skal betale mere til det. Det sidste punkt, jeg vil spørge ind til, det er, at der også er en årsrapport fra Familiecenteret. Er der sådan nogle nye oplysninger i forhold til den?
Jo, der er mange interessante oplysninger i sådan en rapport, og den skal jo diskuteres. Nu har den været diskuteret i socialudvalget, den skal jo også op på et fælles møde, hvor børne- og undervisningsudvalget kommer med. Det har så bare ikke været muligt at holde det før en gang i februar måned. Og det venter vi selvfølgelig også på et resultat af. Men der har været flere underretninger om børn og unge, skal jeg lige sige. Indberetninger, end der har været inden for, hvis du bare får 3-4 år tilbage. Det er næsten en fordobling. Og hvad skyldes det? Det må man altså begynde at grave lidt i. Hvorfor kommer der så mange indberetninger på børn? Og deres, dels hvordan de ser ud, altså om de er for tykke osv. Der findes, vi laves laver en rapport, tip-tap-tynde, hvor man vurderer fedme for børn. Og desværre er det ikke blevet bedre, så man er nødt til at tage fat på det stadigvæk. Vi kører vores projekt videre, det er godt nok, men det har så ikke løst alle de problemer, vi har forestillet os. Og så må man vurdere, hvad ligger der i de indberetninger, som altså er blevet flere, som typisk kommer fra institutioner, skoler, så man kan gøre noget ved det. Så der ligger faktisk de signaler i det, at man er nødt til at gennemgå, hvad der ligger bagved, når et antal af indberetninger, når vi får flere, ikke bare kraftige fede børn, som det jo hedder i rapporten, men ekstra kraftige børn. Hvad skyldes det? Hvorfor er det ikke blevet bedre gennem årene, børnenes sundhedstilstand? Er det et voksnes heller ikke? Det ved jeg godt. Men der må altså sættes noget ind. Ellers bliver det jo ved med at fortsætte i en uheldig retning. Det er nogle af de ting, der afklares her, og som altså må diskuteres lidt mere igennem. Og det er jo selvfølgelig kommunens interesse, for det første for børnene også, fordi det kan have betydning for deres sociale liv i forhold til overvægt. Kan det. Men også i forhold til, at der er jo i så er hårdt ramt i forhold til sundhedsprofilen i det hele taget med, det må man sige. Det skal forebygges. I har jo tidligere arbejdet med Strandgårdsskolen, arbejdet også med en del mere motion, og I har også talt om sundere kost og så videre, men altså, skal der nogle helt andre tiltag til, end det, man har forsøgt at gøre? Man skal jo have mere bevægelse, motion og bevægelse ind i skolen også. Det må man ligesom tænke ind på en anden måde, end man har gjort tidligere. Der skal være profilskoler, og en af skolerne må så have den profil. De må gerne have det, flere af dem. Men det er jo sådan nogle ting, der skal til, for mig at se. Man har siddet for meget stille og lyttet til, hvad der foregik. Det går altså ikke. Tror du, at I for byrådet vil opfordre skolen til at tage større ansvar for det her? Ja, helt klart. Og det er faktisk nødvendigt. Det var det hele, jeg ville spørge om. Så siger jeg tak for det. Tak.